Hej alle sammen, og velkommen til den her shorts video. Jeg er på vej hjem fra skole i dag, men jeg har tænkt mig at spille lidt, altså kun et omgang. Subway Surfers, jeg skal nok lave, når jeg kommer hjem, laver jeg en Subway Surfers video, og jeg spiller meget Subway Surfers. Men man kan sige, at jeg skal komme i gang. Jeg spiller ret meget Subway Surfers, jeg har opgraderet det, derfor jeg kun har 7.000 coins. Vi hopper lige forbi her. Au. Jeg skriver det. Ja, det sætter selvfølgelig ikke, fordi så lad mig det. Sådan der. Så kan vi komme rigtig gang. Det skal ikke være det længste gang, jeg kommer til at dø med på et tidspunkt, fordi det er jo en short tid, den skal ikke være særlig lang tid. Okay, hop. Her. Okay. Så får coins til at være dårligt lige nu. Du er vest. Det er der ikke, jeg hedder. Jeg hedder jo Storm med det. Men altså, jeg hedder Storm i virkeligheden. Det er ikke rigtig oprindeligt. Ja, så er vi her med. Drej her. Hop. Hop. Jeg tror bare, at jeg skal ikke lave så langt, så du så tror jeg runder af her. Så, hej. Forresten, like og subscribe. Jeg er stadig i gang.